fortsat strømmer ind til audition i København. Jeg hedder Christina. Jeg skriver min egen sang om livet og det at være menneske. Well, I wish I did not want you, but I do. Well, I've been warned from time to time, and I don't want to be no slave, but I can't refuse. Jeg elsker, at du kommer ind med en ro og en power. Jeg er fan. Du får et ja for mig. Jeg siger også. Er I klar over en gå videre statistik, vi har i dag? Af gode årsager, så. Fuldstændig. Is it such a problem if he's so old? I left my dignity alone. Kæmpe ja for mig. Super charmerende. Mega fedt. Optur. But I set fire to the rain. Please tell me why do birds... Totalt styr på det, ikke? Fantastisk, du. Du er fantastisk. Altså, hold da op, så har vi også dig med. Hvad fanden sker der? 1, 2, 3, 4, 5 jæger.